Anders, det er nu. Halløjsa. Jeg hedder Anders, går på BG Akademiet, og nogle af os fyre har fundet på at afholde Mester BGI 14.5. Reglerne er meget simple. Som Benjamin siger, er reglerne meget simple. Hvert hus finder en repræsentant for at repræsentere dem i Mester BGI 14.5. Når hvert hus har fundet en deltager, består selve konkurrencen af 4 runder. Første runde er normal catwalk. Anden runde. Badetøjsrunde. Tredje runde. Talentdel. Fjerde runde. Photoshoot. Mathias, du skal gå op.